Adidas Metabone. Et mega populært bat fra Adidas med rigtig offensiv power. Den der følger med accessories kit, for du kan faktisk tune dit bat ved at på toppen og på siden kan justere og faktisk få mere hovedturbulence på op til 11,2 gram. Battet har et diamantformet hoved. Det giver også noget mere power, især den offensive del. Det har en lidt blødere kerne, men det er et bat, der har et lille sweet spot. Kræver dig, at du har altså en okay god teknik for at få glæde af det her topbat. Vægten er lidt lavere til gengæld. Det er ret godt, synes nogen i hvert fald, på 3,45 til 360 gram. I den her accessories kit er der altså både en rammebeskytter, lavet specifikt til det her Adidas bat. Der er den her justerbare nøgle, man så kan skrue de her selve vægtlodder ud og sætte på andre steder. Og til sidst, den her ekstra pude til at sætte rundt omkring håndledet, fordi den kommer faktisk kun med det, vi kalder en snor, men man kan faktisk også få den med en pude.